hvis man følger de regler, der er, og ja, så gælder det om at se farerne før de er. Så det er rimelig simpelt. Ja, der er en del udfordringer. Det er der. Det er jo ikke ligesom i gamle dage at være livredder. At være livredder i dag, det er jo større udfordring, fordi børnene er ikke opdraget på samme måde. Og vi har en redring, man kan kaste ud en redningskrans. Så har vi jo selvfølgelig vores førstehjælpsudstyr, og så kan alle livredder førstehjælp. Når vi sidder inde i hallen, så kan man sidde op på den platform. Og når vi sidder op på platformen, så kan man se ude på det dybe, der hvor de hvide sidder på væggen, den lille sorte prik, der er der. Det er vores kamera, og det har vi i det dybe, for at man kan holde bedst muligt over. Så jobbet som livredder, det skulle gerne blive lidt nemmere lige der. I gamle dage, der gik man meget rundt og kiggede rundt hele tiden og observerede. I dag der kan vi klare det en lille smule nemmere, men det er jo selvfølgelig den nye teknologi. I de andre bassiner, der har vi ikke kamera i vandet, men der har vi opfra, så vi har en mulighed for at holde øje.